Hej, jeg er Rebecca fra Skobox, og jeg fortæller dig om denne støvle fra Viking. Her er vi fat i den helt klassiske gummistøvle, men den her er en vintergummistøvle, så den er simpelthen foret hele vejen ned, og så har den også den her tykke, lækre uldsål nede i bunden, så man ikke fryser. Så god i regnvejret og sneen om vinteren. Naturgummi hele vejen op, et lille pyntespænd her på siden, og ellers så har den altså en god profil, så man står ordentligt fast, og samtidig er den meget lækker, blød og fleksibel. Har du lyst til at vide mere om støvlen, så spørg mig, eller kig forbi.